Zou dat ik er nu het zien? Men, waar dan komen we op dan? Vi er nødt til at bruge det her tv herovre. Nej, det er øj tv. Ah, okay, nice. Han er også fed. Jeg mener, vi kan kravle op her. Jeg forstår ikke det her. Hvordan bruger jeg den? Jeg kan skubbe om. Jeg har lige selv skubbet den herhen, jo. Jeg kan godt... Ja, det er mig, der har sat den der. Oj, sådan. Der er sket noget der. Klik på en knap. Jamen, jeg forstår ikke, hvor man klikker på de forskellige knapper. Okay, så er vi videre. Åh, shit. Nå, hvor er den skærp her? Jeg er lidt forvirret her, team. Okay, den virker helt... Jeg ser altså lige, hvad der sker herovre. Hvorfor er der en ovn, der er åben her? Hvorfor ligner det, der sker noget der? Okay, jeg kan gemme mig her. Jeg skal lige se, hvad vi har arbejdet med her. Okay, det kan jeg ikke rigtig bruge så meget. Jeg skal derud selvfølgelig. Så jeg skal ind i det her tv, og jeg skal forbi hende her. Jeg tror, jeg er nødt til, Maxen. Wow. Ej, det er fucked up, det der. Jeg ved ikke, om jeg bare skal gå forbi hende egentlig, fordi hun står eller... Ah! Okay, så jeg skal nok... Ja. Jeg tror, jeg skal sidde skjult bag stolen der, eller et eller andet. Aften og have en dejlig stream. Kæmpe kærlighed fra elsker hoster. Jalo, tusind tak for det. Det betyder meget, du siger det. Jeg håber også, jeg kan hoste dig en dag. Det har jeg sgu da også gjort. Jamen, i lige måde kan jeg så sige, Jalo. Tusind tak for det. Du må sgu have det, som du ser ud. Og så snakkes vi ved. Jamen altså. Ah.
Jeg vil måske ud i noget af det rigtige der. Jeg tror, jeg skal gemme mig inde i ovnen, for at være ærlig. Jeg tror, jeg skal på en eller anden måde komme over i ovnen. Som man siger. Du har ikke niveau til mere end Silkeborg! Offling, tak for de follow. Velkommen til. Ej, lad være med det der. Jeg kan ikke nå derind. Mange tak. Det er mig, der takker med. Jeg tror, du skal seduce energien ordentlig omgang. Var du ikke gået i putte-putte-kassen, du? Skal da køre på det der. Okay, lad os lige tjekke. Er der et eller andet andet? Hvad hvis jeg gør det herovre? Nej, okay. Pænt værdiløs ovn der. Nej, jeg skulle bare ind og se Blue Movie. Sagde vel... Nå, gjorde du det? Okay, det fattede jeg ikke. Det gjorde du sgu da heller ikke. Du sagde, du ville gå, du. Kan du ikke slukke det? Nej, hende væk. Tænde det igen, og så gå ind i det. Åh, det kan være, jeg kan tænde det igen. Der siger du faktisk noget. For en gang skyld noget klogt, der jeg lavede i går. Nej, nej, ikke kravl op på det, din... jeg havde det der movement, men jeg tror du var ret med i går. Jeg tror, du er ret klog der. Ind med os. Kom nu ind. Jeg kan ikke. Hvad laver den? Jeg tror også, han er ret silence. Du skal slet ikke, du. Okay, jeg tænker. Du er klogere end det her. Wow, bros. Okay, men der er et eller andet med det andet rum. Der er et eller andet med det andet rum, jo. Nå, jeg skal dobbelt slide igennem. Jeg kan ikke komme op på bordet, vel? Kan jeg? Åh, vent, jeg kunne tænde TV'et der. Åh, okay. Nu kan jeg gøre det her. Så er børneteam færdig. Åh, vent, hvad? Fuld sæsseren herfra. Og så slukker vi lige lortet. Så du ikke kan se noget. Nej, det må jeg ikke. Noget meget important på din Discord, fordi jeg stadig... Er det så important, at jeg skal kigge på det lige nu? Er det virkelig så important? Nej, nej. Nå, okay. Fair nok. Okay, hvad sker der her? Bare vil vi så sagde, at komme igen. Nå, okay. Okay, fair nok. Shit.
Hvad har vi at arbejde med her? Ikke sådan super meget. Vi kan bare lige se, hvad han gør. Okay, han kommer efter mig. Nej, hold så. Han hopper ned. Jeg tror, du skal slukke hans tv. Silence, lad være med at give hints, mate. Når du ved, hvad der skal ske. Åh, jeg kunne godt. Jeg kunne godt. Godt nå det herfra. Åh. Okay, ses på den. Oi. Op med os. Der står en eller anden gøjser her. Der står flere. Holy shit. Okay. Faktisk tror jeg lige at gå herhen i skyggen. Blive med dem. Hvad med ham her? Skal vi ikke også? Jo, sådan. Se sådan. Se, hvad der sker dernede. Ej, jeg er lige glad, hvad der sker dernede. Jeg ved, om vi skal ned i hullet til spillet her. Jeg ved ikke, om jeg tør. Tør jeg bare komme igennem her? Jeg dør sikkert på den anden side. Tak, Sajans. Der er hjælpet med det. Op med os. Hvad har vi her? Håndtag. Det er hiv. Oj. Okay. Nå, okay. I get it. Vi skal lukke en anden marker herhen. Så er det nu. Nøjeren. Uha. Det kan ikke være sjovt. Hvis han er kommet med live. Så havde jeg fået noget andet. Hvad skal det her? Det er sgu helt ødelagt.
Okay, rimelig lækker. Tror du færdig, når du klarer at spille? Tror du? Jeg er ikke helt sikker, Milo. Det må vi vente og se med. Wait, what? Åh, det er lidt nøjere end der er et eller andet der. Hej. Åh, vent lige. Jeg tror faktisk, jeg skal op på TV'et først. Nej, vent, lad nu her. Ja, det tror jeg gerne, Mike. Okay, så døren åbner sådan der. Okay. Hvad har vi her? Jeg overvejede, om det var noget, man skulle... Prøv lige at lade mig komme ud her. Læg her. Sådan læg i klemme for døren. Jeg skulle tage TV'et, da døren var lukket. Og det kan da være. Okay. Nå, så hop op på taget af den. Du har sgu da ret. Ja, det er rigtigt. Du har ret. Ej, lad nu være. Så skal jeg nu at komme ned der. Okay, dør jeg nu? Nej, det gør jeg ikke. Jeg må bare ud her. Okay, fair nok. Sov godt, Halse Disse. Tusind tak, fordi du hang ud. Kæmpe fornøjelse med en. Virkelig bare have det som du ser ud. Okay, vi kan også gøre det. Vi kan faktisk også gøre det på vejen ned. Okay, fair nok. Men ja, tusind tak for det, Halse Disse. Du må også have en skidegod dag i morgen. Og så ses vi bare, du. Ej, jeg kunne ikke nå det. Nå. Ej, vi ses nu.
Nej, stop. Nej, jeg vil gerne ind i TV'et. Nej, nu dør jeg. Jeg kan ikke nå det nu. Shit. Det er som en, der sker så over, at skide på lukkerhovedet. Det er da også godt, de så er på lukker, men hvis de endelig skal skide. Ej, nu må det her control fee seriøst stoppe. Hurtigt, kom nu. Jamen, jeg kan ikke fucking nå det. Det skulle fuldt gå i sådan en heims, det her. Okay. Åh, så skal vi selvfølgelig have hende herud. Hvad gør vi her? Der løber vi ud og skriber færdigt toilettet. Yep. Og det kunne jeg også bare gjort til at starte med. Okay, sygt nok. Goody, Ludy. Scammer. Thank you very much. Vandt igen. Det er da helt sygt med dig, Milo. Du har virkelig luret koden der, kan man sige. Nej, tak. Oh, nej, lad være at sige, at jeg skal slukke alle. Sluk deres fucking tv her. Nej, okay. Bare her. Okay, en vogn. Hvor jeg skal køre den her ned. Så op i den. Nej. Okay. Jeg troede, jeg ville lande på den der. Så godt. Det er lige mod mig. Vi ses med den. Tak fordi du hang ud. Du skulle have det, som du opfører dig. Hammer lækkert. Eller, det ved det ikke. Det er jo træn. Klar, jeg ser ikke meget færdigt. Fire folk. Ja, præcis. Hvad skal der ske for det der? Du får kørt over en indkøbsvogn og dør.
Det var fucking mest noget end suicide. Er det rigtigt, Silence? Du laver sjov. Du laver sjov, ikke? Jeg vil lige få en ding på klokken. Jeg sad altså på Science, I snakker for meget pis. Åh, jeg kan godt snige mig igennem. Og det her, det er sådan en hyggelig lyd af, at der regner, mens man ikke er ved at vågne. Det er dejligt. Ej, du. Jeg tror, alle er ved at være træt her i chatten. Umiddelbart. Næh, jo. I get it. Så skal jeg køre vognen over. Tror jeg her måske. Men hvordan... Wait, what? Nej, nu kan jeg jo bare gå derover selvfølgelig. Jesus. Ja, lige præcis. Det gav heller ikke nogen mening, jo. Bror, mand. Lad nu være med det der. Ej, skal jeg gøre det hele igen? Tag det. Det bliver det fucking... Det er fordi, når man går ud af det der, så vil han gerne hoppe ned i sin egen død, seriøst. Og man regner med, at han bare lige sådan går ud af den. Okay, jeg skal gøre sådan her. Jeg tester lige.
Okay. Super. Best played with controller. Det er rigtigt. Never ask why boy dead. Because he suck. Hvis du misser nu, er der kvar, bare rolig. I won't miss. I'll fucking do it. Til hele banden, hele streamen. Hvorfor løb han ikke og hoppede? What the fruity yep for den. Hvorfor løb han ikke og hoppede? Han sprintede ikke? Han sådan... Ej, nej, nej, nej. Okay. Team, vi gør det her næste gang. Vi gør det her næste gang. Klokken er 4, jeg skal op i morgen. Vi gør det her næste gang, simpelthen. Det skal jeg simpelthen ikke kigge på. Hold kæft noget pis, mand.